Hvad sker der? Hvad sker der med dig? Hvorfor er du så frisk? Jeg har ikke engang hjemme at sove nu. Jeg kommer lige fra byen af. Hvad fanden skal vi her søndag morgen kl. 12? Det skal jeg da sige dig, min ven. Hvad sker der med dig? Vi skal lave et femstjernet interview på det femstjernede Hotel Hilton. Okay. Jeg kan godt sige dig, at det her det bliver vildt. Det er simpelthen klasse. Og Kenneth, er du ikke spændt på, hvem det er? Jo. Det er Mads Mikkelsen. Danmarks PT største stjerne skuespiller, som vi har fået lov til at interviewe. Han er lige kort i Danmark her mellem to filmoptagelser i udlandet. Det er derfor, det er herude i lufthavnen. Hvad for nogle spørgsmål har du fået skrevet ned, Kenneth? Hvad sker der med dig? Så tænker jeg på at spørge ham, om han får meget fisse. Ej. Lige prøv at tage det lidt seriøst, det her. Ikke? Det er ikke en af dine sædvanlige sexmæssige historier eller sådan noget. Men prøv her nu. Lad mig tage den vlog der, ikke? Og så skriver jeg nogle seriøse spørgsmål. Nogle journalistiske spørgsmål, ikke? Sådan der, Kenneth. Det er journalistik. Hvis du var en frugt, hvilken frugt var du så? Ja. Ja, okay. Jeg skulle lige slappe lidt af. Hej. Hej Mads. Kom ind. Tak. Hej. Hvad sker der med dig? Sidder lige og ser noget bold her. Hey. Hvem spiller? Det er Manchester United. Og det er Timo Tiva. Skulle du komme eller nu? Eller? Hvad siger du? Skulle du komme nu eller hvad? Ja. Er der 12? Skal du have dig? Sæt dig. Er du Brøndby-dreng? Selvfølgelig. Det er Vestegnen, der styrer. Hvad var dig? Hvad styrer I derude? Ja, hvad tror du selv? Det ved jeg sgu da ikke. Det er det, jeg spørger. Der er jo kun én hovedstad, ikke? Så er det FCK, eller hvad? Ja, det må man sige. Kenneth, kunne vi ikke komme i gang med det her interview? Vi skal have noget i kassen, mens vi har Mads. Ja, det kan vi godt. Så hvis... Hvad siger du til det, Mads? Okay, hvis I nu... Vælter du rundt i damer for tiden, eller hvad? Ja. Hvor der får et ordentligt slag fisse, Kenneth. Så du bliver promoveret på skærmen og på filmen, eller hvad? Jo, det er meget godt. Er det meget godt? Mm. Kenneth, hvad er det for et spørgsmål, altså? Du kan da ikke spørge... Det gik sgu da meget godt, han svarer sgu da også. Prøv igen. Du er jo ikke generet, vel, Mads? Nej. Prøv lige igen. De der spørgsmål, vi skrev. Ja, hvor er de? Kan du bruge dem? Det spørger jeg dig om. Jeg tror, at jeg har glemt nede dernede i floppyen dernede, eller hvad den hedder. Lobbyen. Du glemte dem? Ja. Tror du, du kan finde dem? Det må jeg jo gøre, altså. Kan du ikke flytte hovedet lidt? Kan du ikke flytte hovedet lidt? Så. Så går vi altså i gang på efterkendet. Ja, helt sikkert. Skal jeg love for, at du får tæmme nogle leakies, så du ved, hvor meget? Ja, det kan nå, ikke? Ja, hvad så, Bettina? Hvad? Ja, Mads Mikkelsen? Ja, ham der er årets mand, eller hvor meget det er? Prøv at høre her. Vi sidder lige og ser bald, altså nu må du da lige... Kan du ikke lige gå ind og tæmme dig selv? Lige morse lidt på knappen? Et øjeblik. Kan du ikke lige... Det ene... Hvad siger du til det? Jeg kan ikke lige nu, høj. Hvem er hun? Hvem Bettina er? Ja. Det er bare en, jeg ligger straffet. På et tidspunkt. Hun kommer ud fra Ebberslund. Nord Vestegnen? Selvfølgelig. De skal straffes derude, du. Ja, det skal jeg sgu. Og lige pjattet med det. Ja, det er det. Hvad jeg tænkte på nu, når halvleg, er der ikke sådan noget pay-per-view eller sådan noget? Jeg ser, hvad der kommer her. 14, 15, 16. Ej, ja. Hold da kæft.
De er begge to grækker, prøv at se. Det er ondskabens måtte, der kører det. Jeg tror sgu lige ud på logoen. Okay. Mads, prøv lige at komme og tjekke. Der er højtaler ude på logoen. Jeg ved sgu ikke, hvor fanden den sidder henne. Okay. Skal jeg lige skrue lidt op for dig? Skal jeg sige, hvad der sker, eller kan du høre det? Jeg har kun hørt noget musik. Knipper det ikke, eller hvad? Åh, de er i gang med at knippe nu. Nå, jeg fyrer lige op. De knipper stadig. Fik du også noget af det, du skulle nå? Jeg når da ikke en skid, du er hurtigere end Jens Lynmand. Så, hvad så? Kan vi få lavet et interview? Hvad fanden ser I porno? Vi ser lidt porno. Hvad sker der så? Du var for det porno, Kenneth. Sådan det. Den er kun været i gang i næsten en minut. Kenneth, du har jo smidt de her spørgsmål ud, altså. Tabte du ned i skraldespanden? Nå, det kan være, der er en, der har samlet dem op og smidt det op i skraldespanden, måske. Hvad har jeg noget af det der? Hvis du var en frugt, ikke? Hvad for en frugt ville du så være? Hvor skal jeg svare på det? Det er fordi, du ikke... Lad mig låne det der. Det er fordi, du ikke... Altså... Okay, Kenneth, prøv lige at høre. Så lav det sådan her, ikke? Mads Mikkelsen. Handler du mest med hjertet? Eller med hjernen? Jeg køber sgu aldrig ind. Det er min kone, der køber ind. På en skala fra 1 til 10, hvor selvransagende er du? Hvad fanden? Er det sådan noget med at lægge og rode med sig selv, eller hvad? Lige at... Hvad er det? At ransage sit eget... Det er jo spørgsmålet, om man kommer man i konflikt med sig selv, eller gør man ikke, lever man bare på overfladen? Ja, det tror jeg nok. Altså, det er det, vi skal ind og have fat i, ikke? Jamen, det tror jeg nok. Prøv lige at høre den her. Ja. Hvad er farligst? Had eller kærlighed? Det er godt. Det er skide godt. Den tager vi lige. Og okay, den tager vi lige rigtigt. Kan du hente nogle flere øl? Vi er ved at være færdige her med øl nu. Eller hvad? Nogle flere øl? Kan du ikke fisse ned i barnet og få nogle flere øl? Eller rent ned? Jeg tror ikke, I har fået øl. Hold nu kæft. Gå nu ned og find noget, okay? Vi har drukket en hel kasse snart. Ja. Ja, det er noget crap, du har lavet her, mand. Hvornår får vi fischer og se på skærmen købende avis? Det står i avisen, mand. Altså. Prøv det. Der får du lige ned og henter nogle øl, og så putter du den her tilbage i det der askebær, du fandt. Hvorfor helvede?